Meget sød som baby. Altså, er det stadigvæk derude? Er det stadigvæk derude? Ja, nu kan jeg se. Det er de der solbriller. Nu er det jo ikke lige motorcykler, vi interesserer os for. Ja, ej, når jeg snart har været syg, så ligger så meget på det. Så har jeg bestilt begge, nu har sådan en stor kylling derude, der er lille med den mørke. Også Bane 2 siger vi tak til forrige rytter, startet med 31 Michelle Larsen, som redde på Brønderslev Rideklub første dag. Vi bliver startet med 32 Maria Heislund på Storegården S. Diamond Delight om at komme tilbage og hun vil til Janderup Rideklub. Vi bliver også startet med 33 Annette Poulsen om at holde sig klar. Samson, den er solgt til Fyn, Sønderjylland. Til sådan Vi har også en rettelse til et af holdnavnene i COP, da holdet for SRLA indtil nu er blevet kaldt for Sportsklub Langager.